Sinus, cosinus og tangens. I en retvinklet trekant gælder det altid, at den længste side her, det er også altid den, der hedder lille c, det hedder en katete. Nej, undskyld, en hypotenuse. Og de to andre sider her, de kaldes for kateter. Okay. Vi har en sætning for retvinklede trekanter, og den kan vi lige skrive ned. Den lyder: i en retvinklet trekant A, B, C, A, C gælder. Der er så tre regler. Den første, det er sinus til A. Det er det samme som A over C. Og vi siger sinus til A, det betyder, at vi udregner vinkel A. Og vi kan se her, at lille a, det er den modstående side. Så A, den hedder også den modstående katete. Og C, det er hypotenusen. Det er det samme som hypotenusen. Okay. Den anden regel, det er cosinus til A, altså til vinkel A. Det er det samme som B over C. Stadigvæk så tager vi udgangspunkt her i vinkel A, og vi kan se, at B her, det er en hosliggende side, fordi den ligger her ved siden af. Så det er en hosliggende katete. Så B, det er lige noget, det er det samme som den hosliggende. Og C, det er som sagt stadigvæk hypotenusen. Så er der den tredje regel, der hedder tangens til A. Det er det samme som A over B. Og vi kan se, at vi tager stadigvæk udgangspunkt her i A. Det her A, det er det samme som den modstående katete, og B, det er den hosliggende, ligesom vi har skrevet her. Så det skriver vi. Også A i den modstående, og B lige med den hosliggende. Ja. Okay. Det her, det er kun udregninger for vinkel A. Så hvis man vil finde vinkel B, så udgangspunkt her, så skal man bare sige akkurat det samme. Vi kan lige tage et eksempel her. Hvis vi vil finde sinus til B, så tager vi bare stadigvæk, ligesom her, den modstående. Det er lille b her, og så hypotenusen, det er C. Så derfor kommer den til at hedde B over C, i stedet for A over C, som den gør her. Bevis for sinus, cosinus og tangens i en retvinklet trekant. Vi har startet med at lave en enhedscirkel, hvor vi har sat to retvinklede trekanter ind. De er begge to ens-vinklede, og den største her, den hedder ABC, og den næste hedder ARS. Og de har alle sammen, R her, det er den der retningspunktet. Ja, okay. Siden AS, det vil sige den her, den siger vi, den er cosinus til, den er cosinus til A, fordi cosinus, det er altid den, der er på x-aksen. X-aksen. Så derfor så siger vi, siden AS her, det er cosinus til A. Siden RS, det er den her side, den er sinus til A, fordi det er sinus, der kører parallelt sammen med y-aksen. Og A-stykket her, AR, det siger vi, der er 1, fordi at den her cirkel, den skærer altid i punktet 1. Så den bestemmer vi til at være 1. Da ARS og ABC er ensvinklede trekanter, kan vi sige, at linjen RS er det samme som BC. Linjen AS er det samme som AC. Linjestykket AR er
er det samme som AB. Og linjestykket 1 er det samme som AB. Yes. Og linjestykket BC hedder lille a. Linjestykket AC hedder lille b. Og linjestykket AB hedder lille c. Okay. Jeg skal så lave beviset for sinus. Og RS er det samme som sinus til A, så det starter vi med at skrive. Og så skal vi have det over linjestykket A, som er BC, som der står der. Så vi skriver A. Og det er så lig med 1, som er der, over AB, og AB er det samme som lille c. Derefter så skal vi gange med A på begge sider, der vi godt vil have isoleret sinus til. Så den kommer til at hedde gange A hernede, og gange A heroppe. Derefter så går A ud, og så står der sinus til A, lige med A over C. Okay, nu laver jeg så beviset for cosinus. Og som I kan se her, så er linje AS lige med cosinus til A. Så vi starter med at skrive cosinus til A over. Så går vi herover og kigger, at AS over linjen AC. Og linjen her, A til C, er det samme som lille b. Derfor skriver vi cosinus til A over lille b. Det er så lige med, kan vi se her, efter alle vores lighedstegn, 1 over AB. Og linjen AB kan vi så kigge herover lige hurtigt. Er det samme som lille c. Derfor giver det, at cosinus til A over lille b er lige med 1 over lille c. Så vil vi gerne have isoleret cosinus til A, og det gør vi ved at gange med b her på begge sider. Så hernede der går b ud med hinanden, og så står der så, at cosinus til A er lige med lille b over lille c. Nu vil vi så bevise, at tangens til A ned er det samme som sinus til A over cosinus til A. Som vi fandt ud af i de andre, så fandt vi ud af, at sinus til A, det var det samme som A over C, og cosinus til A, det var det samme som B over C. Så derfor så skal vi have de her sat sammen nu. Vi skal sætte dem over hinanden, og det kommer så til at være A divideret med C over B divideret C. Og det er så stadigvæk tangens. I har bare fjernet tangens til sinus og cosinus her. Vi kan se, at vi har to C'er, så de går ud med hinanden. Og så ender det simpelthen med, at tangens til A lige med A over C. A over B. Yes. Vi skal så beregne siden C, og da vi kender to af siderne, så kan vi gøre det ved hjælp af Pythagoras-sætningen, som hedder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Hvis det nu var, at I kendte A og C, og vi skulle beregne B, så kunne vi sige C i anden minus A i anden er lige med B i anden. Og der vil vi skulle, ændre plus til minus, da C kommer over på den anden side, og så ændrer vi fortegnene. Så nu vil jeg så sætte min tal ind, som er 6 i anden plus 3 i anden, og det giver så stadig C i anden. 6 i anden, det giver 36. Og 3 i anden, det giver 9. Og 36 plus 9, det giver så stadig C i anden, da vi først skal finde kvadratroden af det. 36 plus 9, det giver så 45. Og så tager vi kvadratroden af 45, og det er lige med C. Og kvadratroden af 45, det er 6,71. Så vi siger 6,71
er lig med C. Her har vi så en enhedscirkel, som man bruger, eller som man blandt andet kan bruge, hvis man kender en vinkel og gerne vil finde sinus eller cosinus. En enhedscirkel centrum ligger i punktet 0,0, og det spænder fra 1 til minus 1, som man skal se her. Hvis man har en vinkel, der er 90 grader, vil det automatisk give lige med 1 helt. Men hvis vi så gerne vil finde sinus og cosinus på en vinkel, der er 45 grader for eksempel, så kan vi sige, at den ligger her. 45 grader. Så kan vi først gå ud af x-aksen for at finde cosinus. Og så er det her, hvor der vil gå en vandret linje fra punktet ned til x-aksen. Her kan vi så aflæse, at det er 0,7, så cosinus til 45 grader er 0,7. Så gør vi præcis det samme på y-aksen for at finde sinus, hvor vi går op ad y-aksen, og så finder vi her, går der en vandret, vinkelret linje fra y-aksen ud til punktet 45, og det vil så også give 0,7. Det vil sige sinus til 45, også 0,7. For at tjekke det her, kan man skrive det ind på sin lommeregner. Ved så at sige, nu tager vi lige sinus, så skriver man sinus i minus første, fordi at nu kender vi godt, hvad det er, og nu vil vi gerne vide, hvad vinklerne er. Så for at finde ud af, hvad vinklerne er, sætter man det i minus første, eller vinklen er. Og det vil så give 45. Undskyld. 0,7, og det er lige med 45. Vi skal så beregne linjestykket BC, og da vi her kan se, at det er to ensvinklede trekanter, så kan vi beregne dem med at finde skalafaktoren. Så det er det første, vi gør. Så vi siger K, og det er så, vi siger DF over AC, da vi kender de to sider. Så det er 24 over 16. Og det giver så halvanden. Det vil sige, at vores skalafaktor er halvanden. Derefter, hvis man skal fra den store og ned til den lille, så siger vi den her side del med skalafaktoren, og hvis vi skal fra den lille op til den store, så ganger vi. Og i det her tilfælde, så skal vi så ned, så vi siger BC er lige med, så er det EF delt med K, og det bliver så til BC er lige med EF, som er 18, delt med skalafaktoren, som er halvanden, og det giver så 12. Det vil sige, at linjestykket BC derfor er 12.